En revy tager udgangspunkt i året, der er gået. Politik, skandaler, tendenser i tiden, markante mennesker og dyr. Sagen er, at Zoe i dag aflivede en ellers sund og rask giraf, den knap 2 år gamle Marius. Altså, det var noget med, at man kunne komme ind og se giraffen, ikke? Om man så kunne sige, vi skår op. Ja, nemlig. Så de gjorde det ligesom til en forestilling. Vi på flugt fra en have, den der Zoe i København. Hver gang man er forarvet over, nogle andre har gjort noget forfærdigt, så er man jo selv et bedre menneske, ikke? En uskyldig giraf, der er blevet dræbt af menneskets hånd. For i lille Danmark myrder vi giraffer og et løvepar. Vi må ikke slås ihjel. Vi må ikke slås ihjel. Men det er jo det samme med de små bambier ude i skoven. At de bliver jo også skudt og fortæret af mennesket. Han var bare heldig. Det var en rigtig flot løve, der fik ham. Mange øjnede også muligheden for at se giraffen, da en ung digter trodsede både familie og trosretning og fik både PET og revyforfatterne på hårdt arbejde. Yahya Hassan har levet under dødstrusler, siden han for et par måneder siden udgav sin første digtsamling. Vandede vidtigheder så vakkelvårende, at de må hjælpes i seng af deres hjemmehjælper. Af deres ægte vaske hjemmehjælper. Yahya, Yahya, ja, ja. Joshua Hansen! Det er så forkert, at man ikke kan være uvenner med andre mennesker. Uden at de skal udsættes for trusler, og han er også blevet slået. Tæsk til morgen. Tæsk til frokost. Tæsk til aften. Yahya, Yahya Hassan. Ja, det tror jeg, han hedder. Yahya Hassan. Ham skal vi passe godt på. Men det er klart, han gør sig til offer for, altså for revysatire og sådan noget, fordi han har den der specielle fremtid og har den der specielle måde at sige tingene på. Ja. For Danmark er en land, der tager mig på ordet. Især når jeg er vred, og det løber helt af sporet. Utilpasset og ubrugelig. Hadet af alle. Du er IC4-tog. Han er jo modig og dødsfagtende i en grad, som jeg slet ikke kan sætte mig ind. Og selvhøjtid, ikke? Det er det. Og lidt det. Ja. Hvilke udgifter har Venstre betalt for Lars Løkke Rasmussen? Det gælder alt fra habitter til bokseshorts. Rent politisk blev 2014 et lykkebringende år for dansk revy. Jeg er helt opmærksom på, at Venstre er i en alvorlig situation. Og Venstreformandens 9 habitter blev hurtigt til mange flere, da revyernes kostymierer blev sat i gang. Tøj for over 150.000 kroner. Beklager. Flybilletter til Lars Løkkes familie. Og den vil jeg godt lave som om, at jeg beklager. Og senest er det kommet frem, at Venstre har betalt for ekstra rengøring af hotelværelser. Det skal jeg da være den første til at beklage. Ingen grund til beklagelse. Vi takker for et førsteklasses revyemne. Lars Løkke Rasmussen, yeah! Det første, jeg ikke tænker på, når jeg ser ham, det er, den mand har der fået for 150.000 kroner tøj. Det tænker jeg ikke. Venstre ved man, hvor man har ved hotellets minibar. Jeg overvejer faktisk at blive gift med ham, fordi at hans tøjbudget er langt mindre end min kones. Det er jo ikke for godt at være alt for menneskeligt, hvis man skal være i toppolitik. Jeg tror, det er en belastet arbejdsplads. Jeg siger til mit bagland, det var regnskabsjusk. Find den kortet frem og bliv ved med at fuske. Venstre. Lars Løkke, kan jeg vide, om du har et par dansesko? Ellers kan du købe et par af mig. 2.000 kroner. Varm. Charlie Revygala ønsker lykke, held og lykke, og danser videre fra lykke til helle. Helle Thorning-Schmidt er dansk statsminister, men hvor længe? Helle Thorning-Schmidt har adskillige gange afvist, at hun skulle være kandidat til en toppost i EU. Og jeg tror heller ikke, vi kommer der så meget nærmere i dag. Men så let slap du ikke, Helle. For igen i år blev vores kære statsminister et oplagt revyoffer. Nej! Hvad er den socialdemokratiske politik? Folk snakker om, at hun rød, er hun blå, altså, jeg ved det ikke, altså. Når det kommer til politik, så er jeg helt grøn. Og vi har været ramt af flere katastrofer. Ikke mindst vælgernes evne til at gennemskue os. Hun tør godt nok tage nogle beslutninger, som sådan set, næsten, altså som for hele hendes eget bagland, og rigtig, altså hun tør virkelig være upopulær, ikke? Ja. Jeg bliver, man kender holdbarheden af mine garantier. Jeg kan bare sige, uanset hvad lønnen så måtte være, og den er så jo ikke specielt god, så vil jeg aldrig nogensinde kunne tænke mig det job.
ever. Thorning, hun skar i min dagpengelov. Så blev det 1. maj. Kæft, det var sjov. Nej, ikke fløjten. Ikke fløjten. Sig det! Lad det der. Hun kører igennem, ikke? Ja, det gør hun, og holder ligesom snuden i sporet, eller hvad man skal sige. Kigger efter og fjerner horisonter. Jeg er den sidste socialist i Europa. Vil til London, New York og Bruxelles. Altså, om hun vinder valget her eller der i EU, det ved jeg ikke. Men hun er jo smuk. Hun har en flot krop. Hun ser stærk ud. Så jeg tror i virkeligheden, hun skulle prøve at satse på at vinde Vild med Dans. Du skal vinke, du skal vinke. Kongehuset har altid været en fast bestanddel af den danske revy. Så når prinsgemalen fylder 80, skal det naturligvis fejres. Og publikum fik endnu en gang mulighed for at more sig kongeligt. Jeg har hjemme i Fisseland, Fisseland, Fisseland. Stop! Hvad der gør? Altså, det der går altså ikke, Henri. Jamen, jeg bliver jo fisse år gammel. På det personlige plan, der tror jeg faktisk, der er jeg fan af prins Henrik. Ved du, hvad jeg godt kan lide ved prinsen? Nej. Hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg godt lide, at han altid er i så godt humør. Altså, hver gang du ser et interview med ham, så griner han. Han smiler, og han griner. Henri, han fylder 80 i dag. Kvitte, vitte, vitte, bum, bum. Hvis der var nogen, der sagde, nu skal du til middag på slottet. Det er der ikke nogen, der siger, hvem vil du gerne sidde ved siden af? Det spørger man heller ikke om. Men hvis der nu var sådan, så vil jeg sige, jeg vil meget gerne sidde ved siden af prins Henrik. Ej, tænk engang. Vi var lige ved at glemme prinsgemalens 80-års fødselsdag. Manden vil jo ikke fejre os. Kun lige med 3-4 tv-koncerter fra de 700-800 nærmeste. Det, der er så synd, det er, at nu er han jo blevet 80. Han har haft de der 40 år til at lære at tale dansk, ikke? Nu bliver han senil, nu glemmer han det. Der var derimod knap så meget at fejre hos SF i 2014. Og så vender vi tilbage til Christiansborg, hvor SF jo altså i dag sagde farvel til regeringen. SF træder ud af regeringen. Trist for partiet. Guf for revyen. Nej, hvad det? Ja, se, det er jo så et helt parti, der er smidt ud. Det er SF. Hvis jeg var revyforfatter og skulle sige, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle ville. Hvad jeg skulle gøre at gribe i. Velkommen til SF's landsmøde. Jamen, det er da klart, at SF ryger ud med den spiltaktik, de har kørt med her. Og det er klart, at Annette skal ud. Det skal hun. Og de får så en ny Olsen ind på midtbanen der, som skal styre flokken. Og det er jo meget nemmere at sidde på sidelinjen og kritisere, i stedet for selv at skulle fortælle, hvad vi så gør. Det var det, der skete for SF. Holger er også en god medspiller, som man er nødt til lige at have med, for ellers kommer man aldrig op i Superligaen igen. En stor del af vores medlemmer er gået over til andre partier, men heldigvis har langt de fleste valgt bare meldt sig ud. Der var 10, der var 9, der var 8, der var 7, der var 1, der blev lige tilbage. Eller måske. Og så pustede de sig jo op. Men så blev de sgu taget på ordet, og så gik gassen desværre af den ballon. SF. Old hat. Ugebladet Se og Hør iværksætter nu en intern undersøgelse af påståede ulovlige arbejdsmetoder. Se og Hør. Regn og hop. Jo, men så længe vi betaler, vil der altid være et marked for skandaler. Og pludselig var vores allermest kulørte ugeblad selv forsidestof i revyerne. Man skal ikke tro på alt, man ser og hører. For sladder, det kan hurtigt blive sandt. Se og Hør, journalisterne, de har jo valgt et job og en tilværelse, hvor de ved, at de eneste venner, de har, det er deres kolleger. Hvad skulle Se og Hør kunne få ud af, at jeg vælter på min mountainbike ude i skoven og får hold i nakken? Velkommen på forsiden. Stangstiv Krogskov fortryder vild tur i grøften. Hvad for noget? Altså her, da jeg skulle lave selvangivelse her, så ringede jeg bare til Se og Hør, for jeg kunne ikke finde nogen af mine bilag. De havde dem alle sammen. Jeg er da skide ligeglad. Ja, så bliver de lagt for had. Men det, der var det egentlige problem, det var, at datasikkerheden var så, eller er så ringe, så at det kunne lade sig gøre, så den der medarbejder på Nets kunne videregive de oplysninger. Sig mig, fisker du med Nets? Jeg synes, at Nets er sluppet ekstremt nemt
Er det ikke ulovligt? Nej, bare man ikke skraber bunden. Så skal vi vide, hvad jeg skal lave næste uge, så køber jeg bare et ugeblad. Og der stod her, at jeg skulle giftes på lørdag. Og jeg ringede til dem for at lige spørge, om de ikke kunne rykke det, fordi der skulle jeg ud og spise sammen med min kone. Ja, det kunne jeg. Fotograferne ligger stadig på lur, og det samme gør alle vi amatørfotografer, efter vores statsminister lærte os ordet selfie. Obama selfie. Jeg synes jo, det var fint, at hun tog det der billede, eller den der selfie. Synes du ikke, det var i orden? Helt ærligt. Altså, hvis det var mig, der sidde mellem Barack Obama og Cameron, ja, så havde jeg det. Så kan du se mig tage en selfie også, helt sikkert. Og tag en selfie, en lækker selfie. I gamle dage, der blev folk skilt på grund af kæmpe skænderier eller utroskab eller den slags. I dag, der tror jeg nærmere, at skilsmisserne, de opstår på grund af den dybe stilhed, der sænker sig. Når hver især sidder med deres lille iPad, der bliver i hvert fald stille i rummet og kedeligt. Værker det, at kroppen knirker? Bare internettet virker. Og det er bedst, vi sidder her i ro og mag. Altså, det dur ikke, at man sidder og bruger de sociale medier, når man er sammen med andre. Så skal man virkelig have en aftale. Kan vi lige vente? Den er meget vigtig, den her. Det er fandme sket. Vi får ikke muligheden, hvis vi ikke strammer sand, til at sidde bare og glo ud i luften og tænke nogle nye tanker. Det er et problem. Så nu trykker vi på alle fire knapper.